alt sammen sukker på en eller anden måde, men det er det faktisk ikke. Og det ved du nemlig noget om. Anderledes sødemidler end sukker. Lige præcis. Vi skal tale om forskellige typer af sødemidler, som man kan erstatte sit sukker med. Så man slipper for at spise det, hvis man af en eller anden grund ønsker. Hvis man er diabetiker eller af en eller anden årsag. For eksempel, ja. Eller vil prøve at leve lidt. Altså, hvad er det her? Er ikke sukker? Det herovre er ikke sukker eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er alt sammen produkter i sukrinfamilien, kan man sige, som er sådan et sukkeralkohol, som gør, at der ikke er nogen kalorier i det overhovedet. Det ødelægger ikke tænderne, og det giver simpelthen ikke nogen stigning i blodsukkeret. Det er jo ret vigtigt, hvis man er diabetiker, at man ikke får den her blodsukkerstigning. Ja. Det kan også være en idé, hvis man vil tabe sig og reducere. Eller hvis man er ude og dyrke fitness, Lige og man præcis. ikke Ja. Men så er der også nogle naturlige alternativer. Det er jo det. Så det er jo blandt andet vores egen honning, som du også er meget fortæller for. Ja, der er jo ikke noget galt med at bruge honning og bruge forskellige slags sirup. Det kommer an på, hvad man vil opnå. Det giver en blodsukkerstigning, de her ting. Det giver nogle flere kalorier, men det indeholder også nogle vitaminer og mineraler, som sukker ikke indeholder. Det er klart. Så vi bliver altså lige lidt klogere på hele det her, og hvad man kan bruge. Jamen, god fornøjelse. Så vil jeg lige sige velkommen til Stine, hun sidder her